Radio 24/7's særtog til Det Kongelige Teater er klar til afgang. I dagens anledning er der blandt togets personale to studieværter fra Radio 24/7. Torben Steno og Iben Maria Søjden. Med ombord er også kongelig operasangerinde Elisabeth Halling, der vil synge på turen mod København. Det Kongelige Teater og Radio 24/7 ønsker alle passagerer en behagelig rejse. Jeg er dramatiklærer på Holstebro Gymnasium, og jeg har aldrig været i Kongelige Teater. Og det synes jeg var for dårligt. Altså for eksempel, når man hører Radio 24/7, så hører man jo en masse om, hvad der sker i København og i de store byer. Og så kan man godt føle, at man bor væk fra alting. Hvis du ser en film, så har de klippet alle fejlene ud. Og jeg synes, når du er i teateret, du får sådan en anden følelse af, at det er mennesker, der står foran dig. Det er sådan lidt ud over de oplevelser, vi plejer at tage. Vi plejer, hvad vi kan nå sådan, ja, inden for rækkevidde i lokalområdet. Dyrene skal jo passes hele året, og han har jo lidt svært ved at komme hjem fra dem. Så synes jeg, det her det var en endags tur. Det måtte han kunne få tid til. Jeg hedder som sagt Jørgen Ramskov og er direktør og chefredaktør for Radio 24/7. Vi er sat i verden af politikerne for at skabe større mangfoldighed og udbud på det danske radiomarked. Og det er jo en fuldstændig fantastisk opgave at have. Det er sjovt, det er spændende, det er udfordrende. Og så er det meget, meget svært. Det er ikke så svært at lave noget nyt, men det er svært at lave noget nyt, der også er godt. Og det er den ambition, vi tumler med. Operahuset var jo helt fantastisk at komme ind og se interiøret der, ikke også? Og se, få lidt indblik i, hvordan det fungerer, det der. Det er jo imponerende, stort og flot. Mit navn er Emmet Feigenberg, og jeg er skuespiller på Det Kongelige Teater. Det sidste opførelse af Kollektivet i aften, og underligt nok, så føler jeg altså en lille smule sommerfugl i maven, ligesom dengang det var første aften. Og det er selvfølgelig fordi, vi ikke plejer at spille for mennesker, som er blevet bortført. Rigtig, rigtig god fornøjelse, og tak fordi I er her. Folk har været rigtig godt humør, og det har været helt vildt hyggeligt, og vi er blevet passet rigtig godt på og guidet rundt og set en del af København. Så rigtig dejligt. Det her med, at alle skal samme sted hen, det er lidt sjovt, ikke? At vi kører rundt i de her busser i København. Og viser jo også, at man faktisk godt kan komme til København og tilbage igen i løbet af en dag, hvis man vel og mærke kan finde en eftermiddagsforestilling og gå ind og se. Jamen altså, vi har oplevet nogle ting, vi ellers ikke har oplevet jo. Altså været inde og se nogle steder, hvor vi ikke har været før. Det er altid spændende i sig selv. Det er min datter, der har inviteret mig, så vi er med fra Randers. Hun har ikke rigtig råd til det. Så var det jo en fantastisk måde at kunne gøre det på. Det var super fedt, at man også kunne komme ind og se det, når man nu ikke lige havde anledning til at lige selv at komme herover, kan man sige. Der er et stykke